Spørgsmål 1. Hvordan sammensætter man en strategi i forhold til promotion? Ja, og jeg har været nødt til at sætte det ud som til vækstlagsbands, fordi så tager det 100 år. Og det er noget med at starte med at tjekke støttefrister ved DMF og alle mulige andre, hvor man kan få penge. Og udefra, hvor man de her frister, så lægger man en udgivelsesstatus på sin plade. Så man kan nå at søge alt støtten, og ud fra det, så må man så simpelthen lave et Excel-ark med præcise datoer på alt, hvad man skal lave omkring den her udgivelse. Hvor anmelderne skal have det, hvornår man skal lave promotion, hvornår man skal til radioen, hvornår man skal lave musikvideo, hvornår man skal i pressen, det hele. Alt skal være på plads og med datoer, og alt skal være planlagt gerne 2 år frem. Og det er kun til 60 sekunder, så det er det. Spørgsmål 2. Hvordan kan man PR-mæssigt holde sig selv up to date? Yes. Der synes jeg, det er en vildt god idé, det her med at sidde og følge med på musikmedierne. Holde øje med, hvad for nogle journalister, der skriver om de ting, som passer til ens eget band, genremæssigt og nyhedsmæssigt. Få det hele ind i en Excel-ark igen, så man har de her kontakter og kan bruge dem, når der kommer noget. Tag med til alle de ting, der sker her ligesom i dag. Promos holder en masse ting, og hele tiden være med på de her online debatter osv. Fordi lige nu bliver hele musikbranchen jo genopdaget og diskuteret. Og hvis man vil være med, så kan man altså have en masse viden. Spørgsmål 3. Hvilke sociale medier er vigtigst? Facebook, den kender vi. Men jeg tror ikke rigtig, at nogen, det er jo sådan noget, vi diskuterer meget, men jeg tror ikke, at nogen af de sociale medier kan fungere uden hinanden. Så man skal have en Facebook, den skal være totalt strømlignet, et grafisk materiale, som er på det hele. Der skal være en MySpace, hvor folk kan gå ind og finde en, selvom det er en forfærdelig player. Der skal være en Facebook, man kan bruge til events og til at holde folk opdateret. SoundCloud er det nye sort i forhold til, hvor branchefolk går ind og hører musikken, for det lægger kvalitet, og det lyder godt, og det hele det kører. Og Bandcamp, hvor man kan sælge sin musik, uden at der er andre, der tager procent af det end en selv. Det er det vigtigste i mine øjne. Så er der last FM og alt muligt andet, men det er de 4, som jeg synes, man skal have. Spørgsmål 4. Skal man tænke i en grafisk identitet? Ja. Det er det vigtigste overhovedet, det er at tænke sit band som et produkt. Ligesom når Apple lancerer et eller andet, så skal et band også lancere sin plade, eller sin musik, eller sin video. Og der skal der simpelthen være tilrettelagt en fuldstændig rød tråd, igennem alt grafisk, som er på alt. Hjemmeside, cover, pressemateriale, det hele. Det er sådan noget, vi godt kan lide alle sammen. Og hvis man ikke har styr på det, så er det altså utroligt svært at komme op foran de andre, som har styr på det. Og man kan se det, når de kendte udgiver noget, for der kan man altid se, at det hele det er bare tilrettelagt og tegnet, også med det grafiske. Og det skal gå igennem alt. Og hvis man ikke har det, så er det også svært at fortælle en historie, man gerne vil fortælle som sit band. Spørgsmål 5. Giv et eksempel på den gode promotion. Den er altså svært. Der har jeg taget et notat, det skal vi se. Yes. Det er lidt en gentagelse af etteren, men en god promotion er det her, hvor det er fuldstændig tilrettelagt lang tid frem. Alt er tænkt igennem. Man har sporet alle tidslinjer tilbage til, hvornår skal en anmelder have det. Hvis han skal have det der, hvornår skal det være for trykken, hvornår skal pressematerialet være skrevet, hvornår skal det være designet. Alt skal være fuldstændig timet. Det er de rigtige journalister, man skal have fat i. Alt skal lanceres på den rigtige måde. Man skal være ret sikker på, hvad for et publikum man vil ramme. Er det den brede dansker? Er det den unge hipster? Er det metalhovedet? Hvem er det? Alt skal være fuldstændig gennemtænkt og nøje udført, så det passer til det rigtige segment. Og hvis man ikke kan det, så tror jeg tit, at man taber tingene på gulvet, og så ender pladen med at ligge derhjemme som en støv. Næste spørgsmål. Hvordan bruger man sit netværk mest optimalt? Penge. Musikbranchen er meget sådan noget for noget, og sådan er det på mange måder. Så jeg tror, at hvis man har noget, man kan bidrage med, eller noget, man kan mødes om begge veje, så er det selvfølgelig fedt. Og hvis ikke, så tror jeg, at det gælder meget om at finde den der røde, eller hvad er det, den gyldne middelvej mellem at være krævende og ture ringe og bede folk om noget, men uden at være for påtrængende. Der er mange, der simpelthen bands, der kan blive ved med at ringe og være rigtig trælse, og så drager man dem. Men dem, der kan ringe og være lidt ydmyge, og simpelthen hilse pænt på og sige, jeg brænder virkelig for det her band, jeg vil skide gerne have noget omtale, eller at du hjælper os med noget grafisk eller noget, de får som regel også hjælp. Og så er der den her idé med at simpelthen finde ud af, hvem er de her branchefolk, dem på Facebook, så når I opdaterer med jeres band, så ved man, at de læser det. Så når I skriver til dem en dag, eller ringer til dem, så kender de jeres band, og de husker, når det er dem, der fik en god anmeldelse i Gaffa, hvis man kan få det. Kan man lave sin promotion for grundigt, eller overeksponere sig selv? Ja.
Ej, undskyld. Dels så er der det her med at spille for meget i den samme by. Der er mange af det er let at score 4 jobs i Aarhus som Aarhus band inden for 3 måneder, og det skal man aldrig gøre, fordi så bliver man et af de der bands. Det er meget det her med branding og profilering af sig selv som noget, der er større end man egentlig er. Det billede, man skal sende ud. Og jeg tror, det er enormt vigtigt, at man holder lidt igen. Spiller det der job hver halvår i Aarhus for eksempel. Og det er det samme med plakater og flyers og banner og så videre. Det skal selvfølgelig ud. Men det er også bare enormt vigtigt, at man ikke overmelder folk. Man kan godt køre noget i perioder. Ligesom når vi lancerer en kampagne ved det her verdens skove. Så angriber vi folk, holder igen, angriber igen. Og der skal man hele tiden, I kender det der at blive mættet af meget kendte bands som er over det hele. Nu er der KODA overalt. Jeg elsker KODA, men nu er jeg ved at være træt af at se på dem. Så det tror jeg, man skal sådan tænke lidt over. Spørgsmål 8 om promotion. Kan man købe nogen til at lave promotion? Ja. Der er vildt mange, det er faktisk også begyndt at være pladeselskaber, der sådan tilbyder de her pakker, hvor de siger, vi vil gerne udgive din plade, den er bare pisse fed, men vi vil ikke give dig en pladekontrakt, men du kan betale for eksempel 15.000 kroner, og så sender vi den ud i Danmark og nogle lande i Europa. Så der er altid mulighed for at få sin plade udgivet nu, og man kan altid betale sig fra det. Men der hvor man skal passe på er jo selvfølgelig, hvis man bare betaler for et produkt, så har de fået deres penge, så kan de være ligeglade, om vi sælger 1 eller 2.000 plader. Så der er ikke noget incitament for at gøre mere. Så der tror jeg, det er enormt vigtigt, at hvis man endelig beslutter sig for, at man skal have nogen til at udgive ens plade mod penge, så skal man have nogle aftaler, hvor man ligesom, de genererer måske nogle flere penge, afhængig af, hvor meget I sælger. Eller hvor meget I kommer ud og spille, eller hvor meget I får i medierne. Ja. Yeah. Spørgsmål 9. De mest interessante steder at blive eksponeret. Og det kommer så meget ind på, hvor man vil ud. Hvis man vil ud i de store medier, så er det jo selv sagt radio og tid til P3 og få lov at spille. Her kan man sende mail til dem og få lov at få sådan en tid, hvor man kan spille musik. Det er noget med tv, det er noget med de store medier. Men hvis man har en genre eller en niche, så er det selvfølgelig at komme ud i dem. Jeg synes det vigtigste, hvis man spiller en niche, det er at google sig frem til de blogs, som behandler den her genre. Og få dem til at skrive om det. De elsker nicher, og de elsker at tage sig af deres egne. Så der synes jeg faktisk, det er fedest at blive eksponeret fra neden, og så blive bygget op. Kellermans er et godt eksempel på noget, der blev bygget op fra neden. Fordi de fik en masse omtale, både ved metal og alternative medier, og de fik nogle gode anmeldelser, de blev bygget op fra neden. Så hvis man sidder som opkommer, så tror jeg tit, det er den vej, man skal tænke. Medmindre man har økonomien og ressourcerne til at gå op og angribe de store medier. For det er der, man gerne vil alle sammen. Og det sidste spørgsmål om promotion. Giv eksempler på nogle af de væsentligste forskelle med hensyn til promotion af forskellige musikgenrer. Yes. Så starter jeg lige med metal-delen, bare lige for at sætte dem op. Der er det selvfølgelig noget med, at når du har igen de nicher, så har der de her genrebestemte online-magasiner og så videre. Dem skal man ramme. Det er dem, der kan bygge en op. Hvor man kan sige, hvis indie-genre, det er jo meget på hype og nogle bestemte magasiner, og der er noget radio, der er noget mere mainstream medie over det, som kan bygge en op. Så forskellen er ret stor, både den måde, man verbalt udtrykker sig på, og også i ens pressemateriale. Jeg husker, vi lavede en presseudgivelse på et band engang, hvor vi simpelthen lavede 3 forskellige. En til metalmedier, en til almindelige medier, og en til nationale medier. Hvor vinklingen var forskellig afhængig af, hvem der skulle have det. Det er en rigtig god måde at gøre det på. Og der tror jeg, at man virkelig skal være op på sit sprog og sin grafik, og hvad man henvender sig til, afhængig af hvad man laver. Det tror jeg faktisk var 30 sekunder svar, måske endda. Det var det sidste spørgsmål omkring promotion, og det var faktisk meget tæt på de 10 minutter. Det var godt klart. Jeg synes, vi skal give Steffen en. Det går hånd ud, det der.